Jeg tør slet ikke gætte, hvad minimumslønnen kunne være for en designer. Nej, det tør jeg slet ikke gætte på. Jeg ved det ikke. Jeg tror desværre ikke, man får så meget. Jeg tror, det er det der med, at det er, også, det er svært som designer, at når man arbejder, der er rigtig meget tid, der også bare går ind i ens hoved, som man ikke rigtig kan redegøre for. Jeg har ikke overvejet løn så meget. Jeg har faktisk ikke engang nogen idé om, hvor lønniveauet ligger for en kommunikationsdesigner som mig. Jeg har tænkt over, at der er en chance for, at jeg ikke får så meget løn, i hvert fald til at starte med. At det kan være svært at få en løn, og så få en fast løn. At det bliver sådan lidt et limbo, tror jeg.